Hej, jeg hedder Stine Munjo-Pitney. Jeg er adopteret fra Sydkorea. Og jeg vil godt lige starte med at sige tak til Frederikke. Tusind tak for den fantastiske tale. Det er ikke særlig tit, at vi adopterede får lov til at sige sådan nogle ting på en scene som den her, så det er helt fantastisk. Jeg har glædet mig utrolig meget til den her dag, og den her talk om adoption og racialisering. Jeg kan ikke rigtig mindes, at der har været en adoptionskritisk talk til et større internationalt kvindedags arrangement som det her. Så det er jeg også enormt stolt af og glad for, at Mino har givet os den her mulighed. Jeg er også enormt beæret over mine med-talk-personer her. Kunstner og Adoptionspolitisk Forums forperson, Jongsun Gullak, og forfatter til... Tak. Og forfatter til bogen Lille og aktivist Kalangwak Absalonsen. Men allerførst så kunne jeg godt tænke mig at give et lille kort introduktion til den moderne adoptionshistorie. Fordi jeg fornemmer, at det er noget, som som majoriteten ikke rigtig kender til. Som Frederik også nævnte, så er vi mere end 25.000 adopterede i Danmark. Primært adopteret fra steder som Grønland, Sydkorea, Kina, Colombia, Indien, Etiopien og andre steder i det globale syd. Det er svært at sætte præcise tal på, hvor mange vi er, fordi mange af adoptionerne er foregået sådan uden formel registrering. Før vi opfandt det, som er den moderne adoption, så var der andre traditioner for, hvordan man tog sig af forældreløse børn, eller børn, som havde familier, der ikke kunne passe på dem. Mange af de måder, man gjorde det på, eksisterer stadigvæk blandt oprindelige folk. Og der kunne man sagtens tage et barn, som havde de her vilkår, og putte over en anden familie, men det var uden, at barnet mistede sin identitet og sit netværk og sin familie. Umiddelbart efter 2. verdenskrig, så begyndte danskerne at invitere afrotyske børn på sommerferie i Danmark. Og børnene kom ofte fra hjem, hvor midlerne var få, og deres mødre var blevet diskrimineret, fordi de havde fået børn med afroamerikanske soldater. Nogle af de her børn blev adopteret af danske familier, og det skete ofte uden deres mødres samtykke. Så det vil sige, at de her børn kom bare lige hjem igen. Den moderne adoption varetages nu af private bureauer og offentlige instanser, og de sidste 60 år har der næsten været frit slag for adoptionsbureauer til simpelthen at høste børn i lande i det globale syd. Og de her børn er primært blevet adopteret til det globale nord. Antallet af adoptioner har dog været stødt faldende i de sidste mange år, eller i de siden 0'erne, og det skyldes blandt andet forbedrede fertilitetsbehandlinger og en skiftende holdning til adoption i vores samfund. Og vi adopterede har i mange årtier råbt op om, at vores adoptioner er sket på et tvivlsomt grundlag, både juridisk og etisk. I januar i år er der måske nogle af jer, der ved, at der blev lukket ned for al international adoption, eller suspenderet, det er ikke endelig lukket ned, på grund af uregelmæssigheder i sagsbehandlinger og procedurer. Så det skal dog lige siges, at vores regering har et ønske om at øge tvangsbortadoptioner i Danmark, og dermed gøre det nemmere at adoptere danske børn. I Danmark bliver 1% af alle børn tvangsfjernet, men for børn, der er født i Grønland, eller har en forælder, der er født i Grønland, er tallet for tvangsfjernelser henholdsvis 5% og 7%. Så nu vil jeg gerne byde velkommen til jer to, og starte med Kalangwak. Du er adopteret fra Grønland. Og hvad har det haft af konsekvenser for dig at vokse op i en hvid dansk familie? Jo, der var lyd. Jamen, det har haft en kæmpe konsekvens af, hvordan jeg skulle se mig selv som... Altså, jeg troede i mange år, at jeg havde hvidt hår, blå øjne, og i den lille by, jeg var opvokset, var jeg en af de eneste, der sådan var adopteret.
Så når jeg var i min trygge omgivelser, så jeg mig selv som hvid. Men når jeg kom ud om min hverdag som barn, og folk så mig udefra, så kom spørgsmål, hvem er du? Og der kom spørgsmål, altså så kunne jeg jo svare, at jeg var adopteret, men det var ikke noget, vi talte om. Det var sådan et tabuemne at fortælle, at jeg var adopteret, så jeg kunne ikke fortælle min egen historie, fordi det var ikke noget, vi talte om derhjemme. Så det har været enormt ensomt at rende rundt med sin egen historie i en dansk samfund, en lille bitte samfund over i Jylland. Ja. Og Jong-sun, du er adopteret fra Sydkorea. Hvorfor er det et problem for børn at vokse op i en anden kultur end den, de er født i? Altså, det er jo ikke nødvendigvis et problem, hvis det er sådan, at barnet eller personen har adgang til sin oprindelige kultur, eller en eller anden form for troværdig kilde i forhold til sin oprindelige kultur. Der, hvor det bliver et problem, det er jo blandt andet inden for transnational adoption, at man fjerner den forbindelse, der er til den adopteredes oprindelige kultur, og ønsker at indlejre den adopterede i en hvidhedskultur, hvor man ikke får de værktøjer, man har behov for at håndtere, at man rent faktisk både kropsligt, men også reelt kulturelt ikke repræsenterer den her hvidhedskultur. Så problemet, der er jo mange, og det kan jeg jo se ud her, der lever i diaspora, som et eller andet sted håndterer det, fordi de har hørt deres forfædres historier, de kan synge nogle sange, eller de kan spørge deres familie, hvordan var det at bo der og her, og kan du lære mig det sprog, der gør, at jeg kan tale med mine oprindelige familie, hvor de nu end er. Men de adopterede har ikke den adgang til de kilder, så hele deres kulturelle identitet bliver en konstruktion, der er baseret på en hvid herskerkultur, og det er der problemet ligger for de transnationalt adopterede. Kalingwak, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvordan har særligt grønlændere været udsat, når vi taler om adoption? Jamen, i vores egen kultur før 50'erne, der havde vi en meget åben adoption i Grønland. Det vil sige, at var vores familie, var et barn i en familie nødt til at, hvis der var sket noget med familie, jeg skal lige tale mig varm, undskyld. Hvis en familie i Grønland før i tiden havde problemer, så var det meget normalt, at man kom over til en anden familiemedlem. Hvis der ikke var en anden familiemedlem, man kom til, så kom man til nogle medlemmer, som ens rigtige forældre kendte til. Så det var det, man kaldte en åben adoption. Det er det, og man havde muligheden for hele sin opvækst at være sammen med den åbne adoption, men også sammen med sin oprindelige familie. Så man har hele tiden haft en kultur, man har bibeholdt sin kulturidentitet med den. Der kommer en kæmpe ændring i 50'erne, 60'erne og frem til Grønlands selvstyre, hvor den bliver politisk dansk styret, at der kommer den ændring, som jeg er en af de mange grønlandske børn, 259 registreret, at vi i hvert fald der er blevet adopteret til danske familier, enten i Grønland eller til at vi er blevet adopteret af dansk familie i Grønland, eller blevet adopteret til danske familie i Danmark. Så der er en kæmpe stor ændring til, at det bliver politisk ændret, og at det er den danske stat, der siger, at nu skal vi adopteres. Vi er ikke ligesom de transnationale, der har vi ikke fået nogen adoptionspapir eller nogle organisationer, men vi fleste af os er adopteret på det, der hedder kongebrev. På mine papirer, der har jeg dronning Margrethes underskrift på, at jeg må komme til den danske familie. Og når vi taler om de her kongebreve, som der var dronningen, der har skrevet under, så betyder det, at man har gået udenom systemet. Og når man laver kongebrev i
det man gjorde før i tiden, så var det fordi, at hvis der var nogen danskere, der skulle have kongebrev, så var det fordi, at man var under lavalderen i forhold til ægteskab, eller at man ønskede sig at blive gift med sin kusine, eller sin, så kunne man gå om de her ting. Og der kan man jo se på de her adoptioner i Danmark, der er de gået om systemet via de her kongebrev, ja. Og Jong-sun, hvordan kan man historisk se, at adoption er blevet brugt som et værktøj i kolonisering af andre kulturer? Nu har vi jo kun 30 minutter, og APF har faktisk et helt foredrag om lige præcis den del, som I kan betale mig for at komme ud og tale om. Det går til Adoptionspolitisk Forum, det hele. Men for ligesom at lave sådan et helt overordnet rids, så for at forstå koloniseringen og adoptionssammenhængene, skal man forstå, hvilken rolle religion spiller i koloniseringen. Altså det at kolonisere et folk eller et samfund, betyder jo, at man tager magt over den på forskellige områder. Og en måde, det er jo selvfølgelig den militære magt, man tager også den monetære magt, men man tager faktisk også den religiøse magt. Og det vil sige, at adoption udspringer ud fra en religiøs koncept omkring, at man skulle kristne alle hedningerne. Det er os. Man skulle kristne alle hedningerne, og en af de måder, man gjorde det på, ud over tvangskristne, det var faktisk at tage børnene og enten sætte dem i skoler, som er kendt fra, kan man sige, Australiens oprindelige befolkning og Amerikas oprindelige befolkning, at de blev sat i skoler, hvor man ligesom tvang dem til at tale den hvide mands sprog og få den hvide mands religion. Men en anden måde, man kunne gøre det ret effektivt på, det var gennem adoption. Derved fik man også billig arbejdskraft, skal lige siges. Så det var jo win-win for nogen. Så ud fra religionen og hele den her idé om kristendommens barmhjertighedsgerning, kom tanken om, at man skulle redde de her stakkels børn, så adoption blev en måde for den hvide at dels få reddet sin sjæl fra helvedet, altså det vil sige, at man fik rent faktisk point i kirken, hvis det var så, at man tog nogle af de her stakkelsbrune børn til sig, og dels at sikre en bestemt form for undertrykkelse af en oprindelig befolkning. Så derfor, alle de steder, hvor koloniseringen skete, der skete der også adoptioner i større eller mindre grad. Og det er også derfor, at man kan spore i transnational adoption i Danmark, sker primært fra tidligere kolonialiserede lande. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge jer begge to, så kan I selv beslutte, hvem der svarer først. Hvordan ser I sammenhængen mellem adoption, racisme, kolonisering og kvindekampen? Er I klar? Ja. Jeg kan godt starte. Det bliver sådan en af mine brandtaler igen, kan man så sige. Jamen det er jo sådan, at kvindekampen i Danmark har været den hvide kvindekamp. Og den hvide kvindekamp har blandt andet også handlet den hvide kvindes ret til at få børn. Og derved så sker der det, at adoption bliver sådan en af de her blinde punkter, blandt mange punkter, kan man sige, hvid feminisme. Men adoption bliver en af de her blinde punkter, der gør, at man laver en kortslutning op i hjernen, der siger, farvede kvinder omhandler ikke denne her kvindekamp, eller omhandler ikke den her feminisme. Farvede kvinders kroppe er nemmere at tilgå, er nemmere at udbytte, og af samme grund så er farvede kvinders rettigheder rent faktisk ikke noget, vi forholder os til, fordi så kan vi jo ikke skabe de her familier, vi ligesom synes, vi har ret til at skabe. Og det sker faktisk i forskellige former for intersektionalitet, og det vil sige, det sker både inden for den klassiske hvide kvindekamp, som er meget cishet, og så sker det faktisk også i LGBTQ+ kampen, fordi det handler om for dem at spænde adoption foran en rettighedsvogn. Men problemet er for begge dele, det er, at kampen bliver foretaget på bekostning af brune kvinders kroppe, og i det hele taget brune menneskers rettigheder til
at bevare deres familie, og i virkeligheden ikke få frataget deres ressourcer, for man skal huske, at børn er en ressource, så lige så vel som vi er vant til at fratage ressourcer fra tredje verdens lande på alle mulige måder, så er vi også vant til, at rettigheden som hvid kvinde til at få børn fra brune forældre er større og vigtigere, end at sikre, at brune kvinder har retten og agensen over deres egen krop. Så det er en Wow, tak. Og så skal du sige noget om repræsentationen af grønlandske kvinder. Yes, okay, okay. Tak. Jeg tror, jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme over det her, men jeg tænker på, da jeg stod op her i morges, faktisk i går aftes, der tænkte jeg, hvad er min mors kvindekamp? Undskyld, hvis jeg får tårer. Men i hele mit liv, der har jeg fået at vide, at jeg skulle være taknemmelig for at komme til den her danske familie i Jylland. Jeg skulle være taknemmelig for, at jeg var blevet reddet af dem, fordi min mor og min far, nu er vi inde i den her kolonihistorie tilbage i 70'erne, om de sociale udsatte grønlændere, både i Grønland og i Danmark. Så jeg fik jo at vide som helt lille, som 3-årig, da jeg kom til den her danske familie, jeg skulle være taknemmelig, fordi jeg var blevet reddet fra det her alkohol. Jeg var blevet reddet fra de her sociale, hvad hedder det? Omstændigheder. Ja, der var i Grønland. Så det var min taknemmelighed. Og jeg har været med til at reproducere min, adoptivmors fortælling, ved at fortælle hende, at hun var alkoholiseret. Hun kunne ikke klare at tage vare mit liv. Og det har jeg gjort i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Jeg er 53 år i dag, og jeg er egentlig første gang, at jeg på en kvindernes kampdag tager min biologisk mor op og siger, hvad er det for en kamp, vi skal kæmpe for hende. For det kan ikke passe, at vi skal blive ved med at reproducere, at de grønlandske kvinder er alkoholiserede, at de er sociale taber i vores samfund. Nej, der er sket nogle adoptionspraktiske ændringer i 70'erne, som gjorde, at jeg kom til Danmark, på grund af, at det var politisk standstyret. Hvis det ikke var sket, så er jeg kommet under noget mere humant adoption, og at min biologisk mor kunne blive ved med at have mig og se mig, og at jeg kunne få lov til at vokse op med hende. Så derfor er det første gang, at jeg tager min Anana og siger, at jeg vil kæmpe hendes kamp, fordi det er uretfærdigt, at vi hører om alle de sociale ting, eller jeg kan ikke engang sige sociale udsatte historier om grønlandske kvinder, om grønlandske familier, der ikke kan varetage dem selv, deres børn og deres samfund. Så derfor er den her kvindekamp rigtig vigtig for den grønlandske kvinde og min mor Anana. Har vi kun to Jeg vil minutter? bare lige kommentere ganske kort, og det er jo sådan i smuk forlængelse af det, du siger. Det er jo, at fattigdom er jo en klasse, altså det handler om magt, og det handler om klasse. Og fattigdom er jo ikke det samme som, at du ikke er egnet som forældre. Fattigdom er en omstændighed, du bliver sat i, som oftest ud fra et eller andet kulturelt magtdynamik, som sjældent er til den brune kvindes fordel. Så det vi jo ser, det er, at fattigdom bliver brugt som en fortælling for i virkeligheden at fortsætte den her undertrykkelse og fortsætte den her ressourceuddragning, som man gør i forhold til de brune kvinder. Jeg synes, fortællingen om Grønland er et klasseeksempel på lige præcis den del, fordi, som du siger,
du ved jo ikke om din mor, selvom hun måske har været i nogle situationer, ikke kunne have været en fremragende forælder i forhold til det, at man vælger at lave et kunstgreb, som adoption er. Det er jo et kunstgreb ind i en kultur, hvor man skærer en del ud og siger, nu kan du så undvære lige præcis det her barn. Det har du jo ikke noget problem med. Så vi er løbet tør for tid. Alt for hurtigt. Jeg kunne godt tænke mig at gå en lille bitte smule off-script lige hurtigt, fordi jeg kom i tanke om noget, som jeg synes er ret vigtigt. Og det er, at man skal huske på, at adoption er en industri. Det handler om penge. Også selvom det er danske børn, der bliver adopteret af danske forældre, så er der en hel industri rundt om det. Også selvom det er den offentlige sektor, så er der en industri rundt om det, hvor det handler om penge, hvor det handler om, hvem der har lov til at beholde deres børn, og hvem der ikke har. Hvem der har ret til at få børn, og hvem der ikke har ret til at beholde deres børn. Og i den forbindelse kunne jeg også godt tænke mig lige at berøre og sige, at vi adopterede også er allieret til donorundfangede børn. Fordi de børn er voksne, er også en del af hele den her idé om, at man har ret til at få børn. At hvis ikke at vi kan passe ind i den kasse, der hedder kernefamilien og få nogle børn, så er vi desperate, og så gør vi alt, og vi betaler 200.000 kroner for at få et barn. Husk på det, når det er, at folk snakker om at have ret til at få børn, fordi det har man ikke. Og allersidst, så vil jeg lige sige, forperson for Adoptionspolitisk Forum, man kan melde sig ind, også som støttemedlem. Vi laver rigtig meget vigtigt arbejde. Din bog, Lille, hvor kan man købe den? Man kan købe min bog, Lille, står midt. Ja, kalinoak.dk. Jeg har selv valgt at selvudgive den, fordi da jeg stod og skulle udgive min bog, havde jeg muligheden for, jeg søgte først til Grønland, der fik jeg afslag. Jeg har boet 7 år i Norge, så jeg prøvede også at få et forlag derop, der fik jeg også afslag. Jeg valgte ikke at udgive den her i Danmark, fordi jeg vidste med alt det, jeg har oplevet, med alt det, jeg har hørt, havde jeg ikke lyst til, at der skulle være nogle danske redaktører, der skulle gå ind og sige, det her det er for meget, det her det er for lidt. Så vær sød, gå ind og kigge på min Instagram, kontakt mig, hvis I gerne vil købe min bog, for jeg har udgivet den selv. Og med det, så vil jeg sige tusind tak. Det var en ære at få lov til at snakke med jer. Oh my God. Giv dem lige en ekstra stor hånd. Jeg vil bare sige, at jeg er enormt rørt af det, vi lige har hørt. Apropos intersektionalitet, også i vores arrangement, så er adoption